Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Ja, goddag. Lars Lilholt her. Og programmet spørger direkte på DK4. Så bare gå i gang. Og det første spørgsmål læser, der har Christian skrevet: Lars, hvad har du lavet i coronatiden? Vi er jo sådan set stadigvæk i coronatiden. Man glemmer det nok lidt, fordi nu må vi lige pludselig så mange ting, men det gælder om at huske på, at vi stadigvæk er i det der corona-skiværk. Men jeg har lavet det i den periode, hvor der var lukket helt ned. Der har jeg været hjemme i det hus, jeg bor i, langt ude på landet. Sammen med min hustru og min yngste søn og min hund. Og der sad vi i flere måneder. Og der kom hurtigt en rutine. Egentlig skete der lidt det samme hver dag. Jeg vågnede klokken 6. Så går jeg 2 timer med hunden. Og så kom jeg tilbage, og så jeg TV-avisen der klokken 8 om morgenen med min hustru. For at se, om der var sket noget nyt, vi skulle tage stilling til. Og så for at få en form for struktur på dagen. Min kone, hun gik ud i haven, der har hun været i 3 måneder og gået her nu. Så det er jo, jeg satte mig op i mit studie, og så har jeg siddet og skrevet og spillet lidt på mine instrumenter og har skrevet på sang. Det er det, jeg har brugt tiden til. Ja. Så må jeg godt. Nu kommer der en ny. Så står der: hvornår kommer der et nyt album, og hvilken slags sange vil der være på albumet? Jeg har ikke de endelige aftaler helt klart endnu, men jeg går ud fra, at det kommer i starten af november. Og de sange, der kommer der på, det bliver de sange, jeg har skrevet her under coronanedlukningen. Og de er, altså vi har ikke indspillet dem endnu, så det er jo ikke endelig færdigt, men altså, når vi kommer lidt længere hen i programmet, så kan jeg spille en af dem. Yep. Så bliver der spurgt, bliver jeg tit genkendt på gaden? Det tror jeg faktisk nok, jeg gør hele tiden. Men sådan har det været i mange år. Og jeg har vendet mig til det, altså, så jeg opdager det ikke engang. Altså, det er jo noget af det, der sker, når man lever af det, som jeg gør. Og nogen brokker så meget over det gør jeg overhovedet ikke. Da mine børn var mindre, var det nogle gange et problem for dem. Og jeg tror også nogle gange, min hustru synes, det er træls, men altså, jeg tænker ikke over det. Og folk, jeg snakker med mange mennesker, fordi de kommer hen og snakker til mig. Og de er jo alle sammen søde. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg har mødt en, som har været sur. De fleste har været glade og fortæller en historie om, at et eller andet sted, de har været, hvor jeg har spillet, eller en eller anden sang, der betyder noget for dem. Og Så jeg bliver tit genkendt på gaden, men jeg får mange positive reaktioner. Yes. Så spørger Mikkel: kommer Storyteller fra 2020 på DVD? Nej, det gør jeg ikke. Storyteller med kamera af DK4 over i Det Kongelige Teater. Men Storyteller 2020, den har vi ikke optaget med som film. Men den kommer, den er blevet optaget som lyd jo, og i løbet af sommeren 4 søndage i træk, der bliver der faktisk sendt på P5, Danmarks Radio P5. Der kan man høre hver søndag kl. 17 et sæt fra en Storyteller-koncert. Så skriver, når så står sms,
Hvordan skriver du dine sange, og hvor henter du inspiration? Jeg har skrevet sange siden, jeg tror, jeg var 15 år. I 1968, første gang, jeg skrev en sang. Og så har jeg sådan skrevet på det lige siden. Og jamen, jeg kan jo ikke sige, der er ikke en eller anden måde, hvordan jeg gør det. Nogle gange er der en melodi, andre gange er der nogle ord eller nogle linjer, så føder linjerne musikken. Andre gange er det musikken, der føder linjerne, og andre gange er det lange, episke fortællinger, hvor det er en vigtig historie. Som for eksempel Hvidsten Kro-sangen. Ikke? Det er jo, der lavede jeg jo nærmest et journalistisk research på den sang. Så andre gange er jeg inde, altså er inde i et eller andet flow, og så skriver jeg lidt på noget, og så lægger jeg det væk, og så drømmer jeg lidt om det om natten, og så sender jeg rørpost ned i underbevidstheden, og så kommer der noget op en gang imellem. Jeg synes jo selv, det er ret interessant og spændende, men jeg kan ikke sige en eller anden, for der er ikke en fast formel. Det er blevet sådan en måde for mig at være til på. Lidt ligesom bare at trække vejret. Så. Og inspirationen, det er jamen, almindeligt liv. Det er altså, nogle gange læser jeg noget i en bog, nogle gange læser jeg noget i en avis, nogle gange hører jeg noget, andre gange drømmer jeg noget. Men det er alt sammen almindeligt liv og ting, jeg har oplevet gennem mit efterhånden lange liv. Så spørger Anne-Grethe, overvejer du at blive fan af en anden fodboldklub end Silkeborg? Måske Randers FC. Ved I hvad, fodbold, det er følelser, ligesom musik er følelser. Og når jeg holder med Silkeborg, så er det jo fordi, jeg bor omkring Silkeborg og har boet der i rigtig, rigtig mange år. Så, og derfor holder jeg med det hold, der hører til der, hvor jeg bor. Da jeg var dreng, spillede jeg i Aalborg i AaB og var på Aalborg Stadion. Men da jeg som 20-årig flyttede til Silkeborg, så var der jo for langt at køre til Aalborg til fodbold, og i løbet af, ja, det tog 20 år, men så bliver jeg SIFO, og det er jeg nu. Og vi lider, fordi vi er lige rykket ned i første division. Det er ikke særlig sjovt. Men jeg kunne aldrig blive fan af Randers, fordi jeg boede en kort periode i Langå, der var jeg på Randers Stadion, de spillede med AaB, men hver gang AaB scorede, så var jeg den eneste, der rejste sig op. Og alle de andre forandres, de stod ned, så det gjorde jeg ikke igen. Ej, jeg er siffren ord, det bliver jeg ved med at være. Claus spørger, hvordan har du det med, at andre spiller din musik? Jamen, det ved du hvad, du. Det har jeg det fint med. Det mener jeg jo egentlig bare er en glæde, en stor fornøjelse. Jeg ved, der er et coverband, der hedder Kong Pukkelryg, som spiller min sang. Det synes jeg er fedt, fordi det må de gerne. Jeg kan huske, det startede for 36 år siden, da jeg havde skrevet Kald det kærlighed. Jeg tror, den første, der indspillede en Lilholt-sang ud over mig selv, det var Gry, hun indsang en udgave af. Er kaldt det kærlighed. Nu er der mange, der har gjort det. Og det er Claus igen. Jeg ved ikke, om det er den samme Claus. Han spørger, er du en meget belæst mand? Hvilke slags bøger læser du? Og har du en favoritforfatter? Ja, jeg er sgu nok en belæst. Jeg læser i hvert fald mange bøger. Jeg vil ikke sige, at jeg er en klog mand, der sådan kan citere fra alle de bøger, jeg har læst. Sådan er det ikke. Men bøger, det er og bliver den billigste måde at rejse på. Og jeg læser da en 3-4 stykker om måneden. Det gør jeg. Og jeg vil ikke sige, at jeg har en favorit. Jeg har lige læst Leif Davidsen. Ham kan jeg godt lide. Og det er jo sådan en spion, en
spion-thriller. Den synes jeg faktisk var ret god. Og det er jo en måde at glemme sig selv på. Og når det er sådan en Leif Davidsen-historie, så er det jo en meget konkret historie. Andre gange læser jeg helt. Altså, jeg har også læst Ib Michael for nylig. Hans sidste. Og han flyver jo noget længere rundt i universet. Men det er også interessant. Så er jeg ved at læse Bibelen i den nye 2020-udgave, som er nemmere at læse og i et mere dagligdags sprog. Og så læser jeg 3 aviser om dagen. Politikken, når jeg står op. Og så Silkeborg, jeg havde Midtjyllands Avis om eftermiddagen. Og i weekenden, så abonnerer jeg på Kristelig Dagblad, som er en udmærket avis. Og det er især på grund af kulturstoffet, liv og sjæl. Så jo, jeg læser en del. Så bliver der spurgt mig, om I kan høre et nummer, jeg kan se, du har en guitar med. Ja, det kan I godt. Jeg ved ikke, om det skal være lige nu, men jeg skal nok gøre det lige om lidt, fordi stil mig lige et spørgsmål til, så skal jeg spille den sammen. Det er Henriette, der spørger, om vi spiller private koncerter. Ved du hvad, Henriette, det er kun et spørgsmål om penge. Alt kan lade sig gøre i en regn af 100 kronesedler. Så det kunne vi godt gøre, men altså, vi er jo mange, der skal have en løn, så det er jo nok lidt dyrt. Nu vil jeg spille en sang, og det er så en af dem, som jeg skrev her, mens vi var lukket helt ned. Jeg stemmer lige min guitar. Og den har en lidt sjov historie, fordi jeg har jo igennem årene, især for 20-25 år siden, lavet nogle sange sammen med min bror, som på det tidspunkt spillede i orkestret. Det har han ikke gjort de sidste 16 år. Men her under coronaen, så en dag kom der en sms fra min bror Christian. Han sagde, her er en melodi. Vil du have den? Kan du skrive en tekst til den? Og så satte jeg mig ned, og så kom der en tekst. Det er meget apropos, så hedder den jo, jeg drømmer om at være tæt på dig, og det er jo meget apropos corona. Men historien bagved den, det er, at det ligger også i første vers, men det første vers siger, ved godt, at en skønne dag får kærligheden sin sag. Den bliver hjemløs, hus forbi. Alligevel elsker vi. Det er det, den handler om, at selvom vi godt ved, at alt ender i katastrofe, og vi dør fra hinanden, så elsker vi alligevel. Ved godt, at en skønne dag får kærligheden sin sag. Den bliver hjemløs, hus forbi. Alligevel elsker vi. Alligevel elsker vi. Når et barn midt i sin leg pludselig kigger på dig, giver det mening uden grund, som smilet ved en mund. Smilet ved en mund, som forbi passerende bund til støv. Stærke dirrende æspeløv, alle veje er forbundet. Hver gang kærligheden rammer mig, drømmer om at være. Jeg drømmer om at være tæt på dig. Som en fugl, et morgengry, hvor verden bliver
som ny, som en længsel, som et håb, et ukendt jubelråb, et ukendt jubelråb. Og så en nat siger vi farvel, og lyset ved kun sig selv. Alle porter lukkes i, alligevel elsker vi, alligevel elsker vi. Som forbi passerende bundet til støv, stærke dirrende æspeløv. Ja, som forbi passerende bundet til støv, stærke dirrende æspeløv. Alle vejer er forbundet, hver gang kærligheden rammer mig. Drømmer om at være, drømmer om at være tæt på dig. Jeg ved godt, at en skønne dag for kærligheden sin sag. Den bliver hjemløs hus forbi. Alligevel elsker vi, alligevel elsker vi. Sådan var den. Den er helt frisk. Vi har spillet den. Vi var ude og spille nogle de der drive-in-koncerter her. 5 styks. Og der spillede vi også den her sang. Men den er stadigvæk helt frisk. Og hvis I lagde mærke til det, så kunne I se, at jeg havde skrevet teksten ned på siden af gitaren. Jeg havde bare ikke tænkt igennem, at jeg skulle have haft gitaren helt nede omkring fødderne for at kunne læse, hvad der står. Men, men jeg fik ordene med. Den tekst kan jeg godt lide. Og den melodi, som min bror sendte mig på sms, det er en dejlig melodi, og det her, det er en coronasang. Ja. Så står der, hvordan er mit forhold til Johnny og Allan i dag? Ja, Allan ser jeg ikke så tit. Johnny ser en gang imellem, men nu er det jo selvfølgelig et stykke tid, siden at jeg har set ham. Men på det sidste album, jeg indspillede, der hedder Drømmefanger, der var Johnny med. Vi havde en herlig dag på Fanø, hvor han sang den ind, og vi havde også en herlig dag, hvor vi lavede en video dertil. Og det var meget nemt, for den rolle mig og Johnny skulle have i den video, det var, at vi bare skulle sidde i en bar og drikke øl, mens vi skiftede til at synge linjerne i sangen. Og er der noget, som vi igennem alle de her år har været gode til, så er det at sidde i en bar og drikke øl. Heidi skriver meget smuk sang, Lars. Tak skal du have, Heidi. Det er jeg glad for. Hvornår kommer den ud, så vi kan høre den herhjemme? Jamen, jeg forhandler lige nu med pladeselskabet, og min plan er, eller deres plan er, at den skal komme før jul. Og det håber jeg så, at jeg kan få gjort. Men det er faktisk først på mandag, jeg har møde med orkester, hvor vi skal se, om vi kan få dato og så videre til at passe. Men det håber jeg. Mine coronasange. Det er meget sjovt. Der er en italiensk forfatter, jeg tror han hedder Bonacelli, eller jeg kan ikke helt huske det rigtige navn, men jeg har læst bogen, og han har skrevet en bog, der hedder Decameron, som foregår i 1300-tallet, hvor der er folk, 10 mennesker fra, jeg tror det er 7 kvinder og 3 mænd fra Firenze, som er taget ud i bjergene. De er flygtet fra pesten. Og de har isoleret sig ude i bjergene, og nu sidder de og fortæller hinanden historier. Og det er de historier, der er i den bog. Og den bog hedder Decameron, og arbejdstitlen til alt det nye, jeg har skrevet, det er faktisk Decameron. Fordi jeg har siddet der i min
heldigvis ikke pest isolation, men corona-isolation, og skrevet i 2,5 måneder på nye sange. Så jeg håber, den kommer inden jul. Har du mange kvindelige bejlere, når du optræder? Ja, der var engang, men nej, det tror jeg ikke. Jeg er en gammel mand efterhånden, ikke? Og jeg har været godt gift i mange år. Så det er ikke. Det var mere, da vi var unge. Der kunne vi jo godt lide, at der stod pigerne for at vinke. Jette spørger, om jeg har planer, hvornår jeg vil stoppe med at spille musik. Jette, er det noget, du håber på? Eller? Fordi det sådan noget, tror jeg ikke, man kan. Altså, som sagt har jeg været i gang med det, siden jeg var meget ung. Og gør det fortløbende. Det er ligesom, for mig er det ligesom at trække vejret. Men det kan da godt være, det, altså, eller kan godt være, selvfølgelig stopper det en dag. Men jeg tror, mere det, der så kan stoppe mig, det er, altså det er, hvis der sker noget rent fysisk, at man ikke kan mere, så stopper det selvfølgelig. Men jeg prøver at holde mig i god form. Men for en 3 år siden, der havde jeg voldsomme problemer med ryggen, hvor jeg jo spillede en hel sommer på krykker. Og det gjorde, altså undskyld mit franske, men det gjorde satme ondt. Og der tænkte jeg på, hvis ikke, nu bliver jeg så opereret, og heldigvis bliver det meget bedre. Jeg har kun nogle problemer i det ene ben fra det nu, men det kan jeg sagtens leve med. Men der tænkte jeg på, kan jeg vide, om det nu var det. Men heldigvis så var der en dygtig læge nede i Vejle, som lavede en lang syning i ryggen på mig og fik mig til at gå igen. Så jeg håber egentlig bare lige, altså Bob Dylan er mit idol, ikke? Han bliver 80 her til næste år, og han har lige udgivet en ny plade. Så hvorfor skulle jeg ikke også gøre det? Altså, hvis der er nogen, der vil høre på det, og nogen, der vil downloade musikken, stream musikken, eller måske ligefrem købe LP-pladerne, så længe, så tror jeg faktisk, jeg bliver ved. Så spørger Damia, hvor længe har du spillet på Pottegården Ellingeløn? Det har jeg gjort i rigtig mange år. Men det er slut nu. Fordi vi skulle ikke have været der i år. Sidste år var den sidste koncert på Pottegården, og jeg tror, jeg spillede den første der i 1983. Ikke? Så jeg har spillet hver eneste sommer på Pottegården i Ellingeløn fra omkring 1983 og så til 2019. Jeg kan slet ikke regne ud, hvor mange år det er. Hvad er det? 27 plus 19, det er. Nej, det kan jeg ikke regne ud. Hvis jeg kunne regne det ud, så ville jeg blevet matematiklærer. Men længe, det er længe. Nej, det kan jeg sgu da regne ud. 83 op til 2000, det er 17, ikke? Og så 19 oven i det, 36 år. Ja. Jeg har spillet 36 år i streg på Pottegården. Men Ulrik, som har stedet, besluttede sig til, at nu var han, ville han på pension. Ja. Så spørger, og det er en sms, mødte du din kone gennem musikken? Nej, det kan man ikke sige. Og alligevel, jeg havde spillet i Ringkøbing til Havnefest i Ringkøbing, og min hustrus lillesøster havde været til koncerten, og så skulle hun hjem, og vi stod og hang i baren, og så kom jo for mig den smukkeste lyshårede kvinde for at hente sin lillesøster. Og så på en eller anden måde, så sagde det bum. Så bliver der spurgt, hvilken en af dine sange er din favorit? Det kan jeg ikke svare på. Det kan man ikke. Altså, hvilken en af dine børn er dine favoritter? Det kan man ikke sige. De er forskellige og har deres kvaliteter. Så lige nu er jeg jo helt pjattet med den, jeg lige sang, fordi jeg synes, den er ret
Det er da en af mine favoritter lige nu. Men det kan skifte. Jeg ved, hvad for en sang, der er min banks favorit. Og det ved I også. Det er Kaldte Kærlighed. Og ja, men ellers så kan... Nej, sådan har jeg det ikke. Der er sgu så mange. Så spørger Karen Louise, om jeg spiller i nærheden af Viborg i løbet af sommeren. Nej, men det gør jeg jo ikke, fordi det hele er jo... Altså, alle de koncerter, jeg havde, jeg skulle have spillet i Karup, det er ikke langt fra Viborg. Hvor der plejer vi hvert år at spille for 5.000 mennesker til Karup Åmarked. Men alle de koncerter er blevet lagt ned her i april måned, der blev alt aflyst. Og nu ved jeg godt, at man kan begynde at være... Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad reglerne er. Men nej, så jeg kommer ikke til Viborg før til næste år. Så spørger Henrik, om jeg har planer om at udgive en helt CD sammen med Rasmus Lybert eller Johnny Logan. Nej, det har jeg ikke. Jeg kan enormt godt lide de to herrer. Rasmus har jo været med et par gange på vores sommerturnéer tilbage i tiden, og jeg har optrådt med Rasmus flere steder. Han er faktisk med på to numre på hvad er det for en plade? Jeg tror, det er den plade, vi har lavet, der hedder Den Syvende Dag. Der er der et par numre, hvor Rasmus er med. Så vi lavede også en af Christiania-sangene sammen i sin tid. Men et helt album, det har vi aldrig snakket om. Og heller ikke med Logan. Jeg har spillet på et Johnny Logan-album. Jeg spillede violin på et album, han lavede. Jeg tror måske, det hedder My Danish Collection, eller et eller andet i den. Jeg kan ikke huske, hvad titlen er. Men som blev lavet i Danmark med mange af hans irske sange. Og der spillede jeg fiddlen. Så jeg har faktisk lavet et album sammen med Johnny Logan, men jeg var bare violinspilleren, der stod barfodet nede i hjørnet. Men jeg er ved at få Johnny Logan frisyre, kan jeg nok sige. Jeg har ellers været korthåret i mange år, men nu begyndte det at vokse i det coronaværk, så nu er jeg ved at være langhåret lidt. Frida spørger, om der kommer en bog mere. Hun synes, Drømmer og Dæmoner var fantastisk. Frida, det ved jeg simpelthen ikke. Altså, Drømmer og Dæmoner, den tog mig 3 år at skrive. Og alting var så friskt, ikke? Altså, jeg havde tænkt på, at det kunne være sjovt at prøve igen. Men de vigtigste historier, synes jeg, jeg har fortalt. Altså, hvor kommer jeg fra, ikke? Hvor boede jeg, da jeg var lille? Hvordan var min opvækst? Det var sådan det, jeg havde. Og så sluttede den ja, i 2010, da vi startede på Dalton-turnéen i 2010, samtidig med, at min mor døde. Og det var... Nu er der gået 10 år, og der er sket mange ting, men det er jo meget sådan ting, der... Altså, det ved jeg ikke, Frida. Jeg ville elske, hvis jeg kunne, og det kan også godt være, at jeg en dag får taget mig sammen til det. Jeg er glad for, at du synes, den er god. Det synes jeg faktisk også selv, den er. Og jeg har skrevet den selv. Der er ikke... selvfølgelig er der en redaktør over på Lindhardt og Ringhof, der hjalp mig med at skære det til. Jeg havde skrevet 600 sider, og de blev barberet ned til 300. Men altså, jeg har skrevet den selv. Det er ikke en ghostwriter på. Og det var min ambition. Det var, kan du skrive en bog, Lars? Ja, hvad skal den handle om? Ja, men det eneste, jeg ved noget om, det er mig selv. Og det eneste, jeg snakker om, det er mig selv. Så den må handle om mig selv. Ja. Har du nogensinde hugget dele eller idéer fra andre sange? I så fald, hvilke? Hugget er forkert et ord. Man bliver inspireret. Vi står på skuldrene af hinanden alle sammen. Og der er de tre akkorder der, som er de vigtigste tre akkorder. Dem er vi fælles om, og der er skrevet millioner af sange på dem. Så selvfølgelig
er der bevidst eller ubevidst ting, som kan minde om det, andre har skrevet. Jeg kan huske en gang, jeg sad med Bjørn Afzelius og Niels Hausgaard, og Bjørn sad og spillede en ny sang, han havde skrevet, og så kunne jeg fortælle, at det lyder altså som en den og den Bob Dylan-sang. Og så Hausgaard, han sagde bare, at det er fuldstændig lige meget, Bjørn, det er dig, der har skrevet den sidst. Men jeg har mere, hvis man skal hugge det, for det ord kan jeg ikke lide, men jeg har været inspireret meget af folkmusik, og især tidlig musik, renaissancemusik. Der er mange af mine tidligere melodier, som har lån fra 1500-tals musik, som for eksempel Kald det kærlighed, eller Giv det blå tilbage, eller Dansen går. Der er sekvenser i det, som er tidlig musik fra 1550-60. Det var især en komponist, der hedder Michael Pretorius, en tysker. Der er en af mine sange, for den, der hedder Held og Lykke, den kan I lige få. Der har jeg ikke selv skrevet melodien. Melodien er simpelthen skrevet i 1551 af en bogtrykker i Antwerpen. Så den er altså snart 500 år gammel. Giv jeres håb og jeres gode drøm, ikke får jeg længere ud at svømme. Giv jeres kræft, der ikke bliver til at tømme, og giv at jeres visken må samles til et ro. Giv I altid holder ved, held og lykke, og få kærligheden med. Giv I altid holder ved, held og lykke, og få kærligheden med. Giv jeres ord ikke bliver ved snakken, giv I aldrig, aldrig bøjer nakken. Selvom utak, meget tit er takken, når Lasse er så lille og verden så stor. Giv I altid holder ved, held og lykke og få kærligheden med. Giv I altid holder ved, held og lykke og få kærligheden med. Og giv jeres børn selv en gang vil sige, far og mor, de var nu temmelig lige, og de fik ikke men af nogen krig, selvom der var våben og tosset hoveder nok. Giv I altid holder ved, held og lykke og få kærligheden med. Giv I altid holder ved, held og lykke og få kærligheden med. Det er gammel renaissancemusik. Jeg lærte den faktisk, da jeg på et eller andet tidspunkt i min ungdom var på et kursus for at spille på krumhorn. Og selvfølgelig er den i den tid der meget mere sådan. Sådan er den i originaludgaven. Nej, jeg lærte den faktisk, da jeg var barn og gik til blokfløjte. Da jeg kom til gaffelgrebet F på en barok blokfløjte, der kom Tillemans Sartres Ronda, som jeg i 1980 huggede og brugte til sangen Held og Lykke. Ja. Og hvor mange år har du spillet i Karup? Og har du et forhold til Karup, siden du har skrevet Karup Å? Altså, når du siger Karup Å, så mener du sangen om Jens Langkniv. Det er to spørgsmål. Jeg har spillet ude i Karup i rigtig mange år. Jeg har ikke helt styr på det, men det nærmer sig nok de 30. Og så ikke i år, desværre. Men, og det er blevet et helt specielt sted for Little Band at spille til Karup Å-marked op ved campinghjørnet. Det holder jeg meget af, og det er en fantastisk fest. Og folk. Jeg kan huske de første par gange, vi spillede derude, der fløj ølene igennem, der vi er jo lidt ude vestpå, ude ved heden, ikke? Og der fløj fadølene rundt i luften. Men publikum er simpelthen blevet mere og mere tændt på musikken. Og i dag, der er det jo nærmest en Lilholt Festival, vi har derude.
Sangen om Jens Langkniv er ældre. Den stammer tilbage fra et Jens Langkniv-album, som kom i 1984. Og det, jamen, den sang skrev jeg dengang, og det er fordi Jens Langkniv-figuren fascinerede mig, og så omkvædet om at tage fra de rige og give til de fattige, eller de små, som han tog fra de rige og gav til de små, og ravnene skrive Karup Å. Fattige rimer ikke på å, men det gør små. Derfor blev det små. Men det er jo en Robin Hood-historie. Det er en dansk Robin Hood-historie. Og jeg hørte den som dreng, hvor min mor læste Jeppe Aakjærs Jens Langkniv-bog. Og det er altså 9/10, det er sikkert løgn, ikke? Men det er en god historie om at have solidaritet med de små i samfundet. Jeg brugte Jens Langkniv-sangen på de 5 coronakoncerter, vi lavede til Drive-In. Og der spillede jeg Jens Langkniv-sangen, og så tilegnede jeg den til sygeplejersker og socioassistenter og kassedamer og skraldemænd og alle dem, som var med til at få det her samfund til at køre rundt. Ja. Findes der, spørger en, et sted på nettet med dine sangtekster, inklusive akkorder, så man selv kan spille dem? Ja, det gør der i den grad. Hvis du går ind på min egen, altså orkestrets hjemmeside, larslilholdbanen.dk, den er en skatkiste. Der kan du se alle, der kan du se alle de aflyste koncerter også lige for tid, men du kan også se alle de albums, jeg har lavet. Og det er jo mange. Du kan se, hvad for nogle sange, der er på alle de albums. Og du kan se alle forskellige inkarnationer af orkestret igennem de her mange år. Og du kan se hele min historie fra, jeg begyndte at optræde som 15-årig. Og hvis du går ind under sangene, der er et sted, hvor der står sange. Og det er så Daltons sange og Lilholdbanens sange. Og der står de alle sammen, og så trykker du på det link. Der er et link til hver sang. Og så kommer teksten op, og så er der en PDF-fil med akkorderne. Så det er bare at gå til den. Så bliver der spurgt, hvordan er mit forhold til Birthe Kjær? Jeg har aldrig stået på scenen med Birthe Kjær, men jeg har jo mødt hende mange gange backstage forskellige steder i landet. Jeg synes, hun er en sej kone, det må jeg sige. Hun er prof, og hun kan sit shit. Og lige nu har hun også et godt orkester omkring sig. Så herfra til Birthe Kjær, der er kun stor respekt. Så bliver der spurgt, hvilken musik lytter du selv til? Ja, det er meget forskelligt. Jeg tror faktisk, at jeg måske nok mest lytter til early music, altså tidlig musik. Det har altid haft min store interesse. Så lytter jeg en del til barokmusik også. Det kan jeg, på en eller anden måde, så kan jeg godt lide det. Jeg tjekker selvfølgelig ud alt, hvad der sker, men det er mere en professionel tilgang til det. Og så en gang imellem sætter jeg mine gamle LP-plader på, men altså nostalgi, det er ikke mig. Så det behøver jeg sgu ikke. Det er kun en gang imellem, hvis jeg lige er i specielt humør, jamen, så sætter jeg Blood on the Tracks med Dylan på, og så flyder billederne fra min historie selvfølgelig ud. Men jeg tror egentlig mest, jeg lytter til ordløs musik. Så bliver der spurgt, hvordan bærer du dig ad med at huske de mange tekster, når du optræder? Ja, det er jeg undrer mig også. Jeg har jo en skræk her i livet, og det er min mor. Hun døde af Alzheimer, og det vil sige, de sidste 10 år af hendes liv, der blev hun jo mere og mere fraværende. Til sidst kunne hun jo over, hun kunne ikke kende nogen af os. Og hver eneste gang, jeg ikke kan finde billøgnen, så siger jeg, fuck, nu har jeg fået
nu har jeg fået min mors sygdom. Og det er nok en af, altså det håber jeg virkelig ikke, at sådan noget det er arveligt, fordi det var skrækkeligt at se på. Og, men så trøster jeg mig med, når jeg alligevel kan 300 sange udenad, så er det nok ikke begyndt endnu i hvert fald, det der Alzheimer. Grunden til, at jeg kan huske dem, er, at jeg selv har skrevet dem. Og har sunget dem mange gange. Og det er jo heller ikke altid, jeg kan huske dem. Men det er som regel sådan et eller andet flow. Hvis jeg bare får første linje, kommer i gang, så kommer det af sig selv. Så har jeg de billeder ind i hovedet, der gør, at ordene kommer ud af min mund. Hvis du beder mig om at gå ind i tredje vers i hvilken som helst sang og starte der, så kan jeg næsten aldrig. Men hvis jeg kommer i gang, så kan jeg huske dem. Jeg kan huske, at jeg var til et sølvbryllup her for et par år siden, med nogle af mine gamle kammerater fra et orkester, jeg havde i 70'erne, der hed Kren Bysted. Og vi skulle så optræde der, og vi havde ikke spillet sammen i 30 år. Og så skulle vi spille en enkelt sang. Men ens fingre har en hukommelse, ikke? Ligesom vi har en hukommelse i maven. Og så. Det var ligesom, da Inger, som synger, hun sang den første linje, så fandt mine fingre den rigtige akkord, og så kom teksten i det omkring, jeg skulle synge, så kom den også, selvom jeg ikke havde spillet den i 30 år. Og det har noget at gøre med, at jeg har arbejdet med de tekster. Ja. Så bliver der spurgt, ser du dig selv som et forbillede for andre? Nej, det gør jeg ikke. Og så bliver der spurgt, kommer din søster og bror tilbage i Lars Lilholt Band? Nej, det gør de ikke. Det gider de sgu ikke. Altså, de var med i mange år. Og de var jo med helt i starten. Fordi der kendte jeg ikke rigtig mange andre, der spillede. Og de ville gerne med. Min søster, hun sagde, jeg tager lige et år, sagde hun. Det var sgu ikke rigtig noget, hun gad. Og så alligevel, så hvert år, så sagde hun, så tager jeg et år mere. Og hun endte jo med at være med i 20 år. Men hun ville noget andet, og selvfølgelig skulle hun gøre det. Min bror, han spillede med i, jamen fra 83 til, han spillede med i 20 år. Og så gad han ikke mere. Han havde sit eget musik, det ville han gerne spille, og det skal han selvfølgelig gøre. Men det har været en stor fornøjelse for mig i den her sommer, lige pludselig at begynde at skrive lidt sammen. Vi har jo lavet nogle gode sange sammen i sin tid, altså Den Hvide Dværg og Café Måneskin, specielt. Så den, jeg lige spillede for lidt siden, om at være tæt på dig, det er jo så en Lars og Christian komposition. Det synes jeg er dejligt. Men de kommer aldrig tilbage, det gider de ikke. Det skal de heller ikke, fordi nu er vi et helt andet sted. Og jeg er omgivet af unge mennesker, der spiller helt vildt godt. Den eneste, der er med tilbage helt fra gamle dage, det er jo Gert Vincent på elgitaren. Han har været med. Han har spillet en koncert mere med Lars Lilholt Band, end jeg har. En gang, hvor jeg kom for sent til en færge i Oslo Havn. Så bliver der spurgt, og det er det sidste spørgsmål, der bliver spurgt, hvorfor blev det efter din mening kun til to Dalton-albums? Først vil jeg sige, jeg er også træt af, at vi ikke... Jeg har hele tiden håbet på, at vi kunne lave et tredje, altså og en turné mere, inden vi dør. Det er virkelig et ønske, jeg har. Men Allan har ikke givet, desværre. Johnny og mig ville gerne. Nu er tiden nok ved at være gået til, at jeg tror ikke, vi får det gjort. Men ja, så det blev til de to. Dem er jeg også vældig glad for. Og så er det blevet tid til at sige farvel. Tak for alle spørgsmålene, og på gensyn på den anden side af alt det her coronalort. Hej hej.